Velkommen til Padborg Park. Vi er her i dag, hvor vi skal prøve at vise vores VST-bil. Og jeg vil gå lidt mere i dybden med, hvordan sådan en bil er bygget op. Fordi det er her i weekenden, den 10.11. vi skal køre finalen, hvor at Danmarksmesterskabet i VST skal afgøres. Så hvis I vil være med, så synes jeg, at vi skal kigge lidt nærmere på hende der. Jeg tror, jeg lige har afklædet hende. Så er hun afmonteret, og sådan ser hun ud. Går en lille smule stærkere end derhjemme med mekanikeren. Men det er også en lille smule, jeg ser på, og jeg er ikke mekaniker. Så hvis I har lyst, så synes jeg, at I skal komme lidt nærmere, så vi lige kan kigge lidt nærmere på, hvordan sådan bilen er sat sammen. Kom med! Vi er nu kommet ned under huden på den her super fine DST-bil. Det første, vi skal kigge på, det er støddæmmerne. Dem kommer vi lidt nærmere på nu. I modsætning til en almindelig bil, så har den her flere funktioner. På en almindelig bil, der skal den sørge for, at man kommer behageligt ned ad vejen, og at bilen ellers har konstant kontakt med asfalten. På en DST-racer, der er den indviklet. Der er små justeringsskruer her, som er med til at gøre, at køreren individuelt kan sætte bilen op, så han opnår maksimalt greb, og desuden så kan han skifte den her lille fjeder, der sidder her. Den her fjeder her på en DST-bil må skiftes til tre forskellige varianter, og kan sættes op individuelt til hver bane. Også noget, man heller ikke arbejder med på en almindelig bil, medmindre man lige skal den sænke den lille smule og få bilen til at se lidt finere ud. Det her, det er turboladeren på en DST-bil. Det er her, en DST-bil den adskiller sig fra markant andre racerbiler her i Danmark. Den her turbolader, den gør, at vi kører med en forholdsvis lille motor, men stadigvæk opnår en utrolig stor effekt. Sådan en bil som den her, 300 hestekræfter. Og det betyder altså meget, når bilen kun vejer omkring 800 kilo. Og det vi ser her, jeg har lige afmonteret den til jeres, for jeres skyld. Og det her vi ser her, det er selve turbohuset. Og den her lille fætter her, den bliver et sted mellem 600 og 800 grader varm. Så om natten, når vi kører night race, så er det den her, der er lys i. Det er spændende. En anden ting, der gør, at de her biler de adskiller sig markant fra de biler, som der kører ud på vejene, det er blandt vores dæk. For det første er det en ordentlig base, og for det næste, så er der ikke noget mønster på. Det er der ikke noget mønster gør på, er med til at gøre, at vi har en lidt større kontaktflade. Dernæst, så er dækket utrolig blødt. Hvis du tager en nejler jeg over i, så vil du faktisk opdage, at det er lige så blødt som tyggegummi. Og det er med til at gøre, at vi opnår ekstremt meget greb på banen. Og sådan et dæk som det her, kan blive op omkring 100 grader varmt. Og med en arbejdstemperatur på lidt over 100 grader, så skal man altså passe på, at det er varme. Men nu har vi snakket hestekræfter, vi har snakket dæk. Nu skal vi til at snakke om noget helt andet, fordi hvad skal man med alle de to, med de to ting, hvis ikke vi kan bremse? Ingenting. Så derfor, den her bil her, den har nogle ekstremt store bremser. Faktisk så er det sådan, at hvis du har en Peugeot 207, måske en 1,6 HDI, så er den her bremse næsten dobbelt så stor. Den er markant tykkere og endnu større i bredden. Den er så hjulpet lidt på vej af den her massive kaliber, som sidder herinde. Og typisk, hvis du får lavet bremseservice derhjemme på din Peugeot, sådan omkring 60-80.000 km, så vil jeg våge den påstand, at den her den kan køre en lille weekends tid, skal der nye klodser i. Det er ikke helt gratis. Lidt klichéagtigt har man helt lyst til at sige step into my office, men nu er I indenfor, så lad os da prøve at kigge en gang. Ved siden af mig her, der har jeg faktisk et passagersæde. Det er ikke et børnesæde, det er et rigtigt passagersæde. Og det sidder der, fordi at i DST-klassen, der er det sådan så, at når om søndagen, når det er sådan, at vi skal køre, så har vi noget, vi kalder sponsorkørsel. Der er der mulighed for de individuelle sponsorer at komme med ud og sidde ved siden af mig, og prøve at få en oplevelse af, hvordan det er at sidde ved siden af i sådan en bil her. I sådan en bil her, der har vi et rat, som dette, og det kan afmonteres. Ser sådan her ud. Siger man, hvorfor pokker skal man afmontere rattet? Jamen det skal man for at kunne komme ind og ud af bilen, for der er stort set ingen plads herinde. Cirka det halve af, hvad der er i en almindelig bil. Og på det her rat her, som I kan se, har vi blandt andet en pit speed limiter, som betyder, at når vi kører ind i pitten, så holder vi en vis hastighed. Det er simpelthen af sikkerhedsmæssige årsager, så man ikke er sikker på, at man kan nå at løbe væk fra bilen, hvis det er, at man skulle sent komme ind. Så har vi det, vi kalder et rain map, og det er en programstyring til motoren, som gør, at bilen er lidt nemmere at køre, fordi 300 hest med en turbolader på 800 kilo, det kan godt være svært at tumle. Især i regnvejr. Den her knap, jeg har herovre, den er med til at skifte den her del, der sidder her. Det vil sige, at jeg kan bladre mellem forskellige menuprogrammer og se alle mulige fancy ting og sager, hvad der foregår i bilen. Alt fra omdrejninger, olietryk, olietemperatur, en masse fancy ting. Heroppe, det er den vigtigste. Den er hverken til at bestille pizzaer med, eller spørge, hvordan det går derhjemme, eller noget som helst. Det er en radioknap, som gør, at jeg kan kommunikere med mit team. Og det kan være interessant, hvis man lige skal have givet et budskab videre om, det kan være noget gule flag, det kan være, at man har oplevet eller med bilen, som ikke længere er helt som det var dengang, man kørte ud. Så kan man trykke på den her, og så kan man have kommunikation med teamet.
Udover rattet, så har vi det her kontaktpanel. Det her kontaktpanel er med til at bestemme nogle ting, som du har også har i din almindelige bil. Det er sådan noget som tænding. Det vil sige, når du tager din almindelige nøgle, jeg har ingen tændingslås, drejer den første gang, bum, den sidder her. Men det er jo ikke helt nok, du er nødt til at dreje den. Så når du drejer din nøgle, så trykker jeg på start her. Og i samme øjeblik, jeg gør det, så starter motoren. Så kan man sige, at vi skal jo bruge nogle andre ting også. Blandt andet sådan noget som vinduesvisker. Den har vi her. Så når du tænder den, så kører vinduesviskeren. Derudover så er der lys på bilen, og en blæser til motoren, og en blæser til mig. Og det er det. Rimelig basalt. Meget glasfiberagtigt, men det virker. Hvis du tænker sådan en bil her, den går langt på literen, så tager du lidt fejl. Faktisk så er jeg faktisk overbevist om, at hvis Greenpeace det vidste, hvor meget brændstof der ryger igennem sådan en her, så vil de komme og arrestere os alle sammen. Sådan en som den her, den går lige omkring 1 km på en liter brændstof. Og den tanker altså 98 blyfri, ligesom du hælder på din almindelige bil. Og måden man gør det på sådan en bil her, er at heroppe under en afdækning, der sidder der simpelthen en lille benzinlåg, som man lige tager af. Bum, så hælder man ned her. Og på sådan en tank som den her, der kan der typisk være omkring 40 liter. Og det betyder, at den relativt hurtigt løber tør for brændstof. Så der skal tankes, og der skal tankes meget.